Hey YouTube, det her det er top 5 Cydia Tweaks-apps, og jeg har deletet den med 3. Og derfor kommer der en med 5 i stedet for. Lad mig lige se. Den første, det er den her Side Delete. Det er de ting, man har installeret for Cydia. Man kan, for eksempel Moviebox, den kan jeg slet, hvis jeg ikke gider have den fra Cydia. Og så kommer der sådan en file-ting frem, og så kan man bare trykke på den knap her. Og så har den deletet det. Men det kan godt være, at nogle af tingene kommer tilbage, hvis den bliver respringet eller sådan. Og den anden ting, det er så denne her Icon Renamer. Og I har måske set den. Nu kan jeg lige nu kan jeg lave den her om til dens navn om. Hvis jeg nu gerne vil have, at den skal hedde ansigtring, så kan den hedde det. Og hvis jeg nu ikke vil have, at den skal hedde det eller noget helt andet, så så kan man bare gøre det sådan. Men det var Icon Renamer. Den tredje, det er Lock Clip. Det er denne her. Se home-buttonet. Hvis jeg har fingerscan, så kan jeg se mit fingerscan her. Og så kan jeg... Så den fjerde, det er spin. Hvis jeg sætter noget musik på nu. For eksempel denne her. Så hvis jeg går ned og trykker på sluk-knappen, så tænder jeg igen. Se, det er så nice. Så kan jeg bare lige sådan rykke rundt på den der, og alt det der mega nice der. Og her det er det, man kan. Så ja. Og lad os se, hvad den næste er. Jeg er ret sikker på, at det er Barrel. Så det var den aller sidste final The Boss Barrel. Og den er lige der. Så det er det her, hvor man kan sådan vælge, hvordan ens skærm skal se ud, når man drejer med den og det der. Se, det jeg bruger mest, Cube Inside og Cube Outside. Og det er bare sådan, det er bare sådan, jeg ved ikke lige helt rigtigt, hvad jeg skal sige til det, men det var rigtig nice. Så man kan også random alt det der, og men det var så bare lige den her video, og jeg håber, at du kan bruge den. Du kan like, comment, subscribe og alt det der. Så vi ses YouTube. Hej hej.